jeg lover, skal i dag bygge min draft. Og med det, så bruger vi en draft på lidt. Spare lige de 15.000. Come on, kom frem til formationerne. Jeg vil personligt gerne have 4-3-1-2. Men så skal jeg vide, om Marcus Thuram er højere, eller faktisk om Naby Keita er højere, eller lavere rated, eller lige rated, end Marcus Thuram. Jeg vil virkelig håbe på lavere. 79, han har haft mange skader. Kublet er god, vi går med lavere. Og det er 78, så vi må vælge formationen. Og så tænker jeg ligesom, at I forstår konceptet med den her video. Men det er velkommen til endnu en draft challenge. Jeg vil meget gerne have Zico. Det er kort. Det ser så fedt ud. Har jeg forberedt, hvad der sker, hvis jeg ikke gætter rigtigt? Nej, det har jeg ikke. Men så tager jeg vel bare den, der er dårligst, som er Saka, tror jeg. BF Mitter, trods 90 skills. Så Zico, ham får vi heldigvis. Fordi jeg ved, at Karim Benzema er højere rated end 78. Og det skal sige, at jeg valgte den svære. Den startede også svært ud, men lige den her, den kan jeg. Så Benz, 90, come on. Så derfor kan vi byde Zico velkommen, og så smutter vi op i angrebet, og det må godt fortsætte med de der icons der. Hvem vil jeg helst have? Det er vel næsten Griezmann, jeg faktisk helst vil have. Ja, det er det, og så player er den, jeg mindst vil have. Og det er heldigvis ret lige til, fordi El Shaarawy er selvfølgelig lavere rated end 90 og Harry Kane. Skorstræk Benzema. Så vi må tage Antoine Griezmann og den anden angriber. Det er gået godt. Du er 2-2, og jeg vil gerne gå 3-3. Oh my god, en draft. Jeg skal endda sige nej. Altså, Mbappe ikke engang en mulighed. For jeg skal jo sjovt nok have Mr. Ronaldo herovre. Men jeg skal ikke have Schuler. Please, please, please. Giv mig den nemme. Kim. Den er en gave. Vi tager den. Kim Min-ji, eller Min-ji Kim, er 4-vis rated, og derfor højere rated. Hvilket må sige, eller betyder, vi tager R9. Og så er vores offensiv ligesom på plads. Så derfor så spicer vi den lidt op. Nu går vi videre til værdien på spillere, og så går vi nok tilbage til noget FIFA rating. Bare lige for at mixe det lidt op. Vi har Joao Pedro, så har vi Benjamin Sesko. Kæmpe talent. Men er han allerede oppe i 32 millioner? Den er svær. Jeg ved, hvis man skal købe ham, så vil han koste mere end det. Derfor så tror jeg, at han er sådan 45. Så jeg går med højere. Men inden vi trykker, så skal vi se, hvem spiller vi helt præcis for. Det er vores venstre CM. Okay, det er ikke verdens undergang. Vi tager selvfølgelig Luis Alberto, hvis vi ikke får den rigtige. Får vi den rigtige? Mkhitaryan. Og det er 30. Okay, så det bliver Luis Alberto. Kun 30? Sygt. Det er et fint tidspunkt at svare forkert. Op i angrebet, det var rart. Så har vi Mikkel Merino, og så netop omtalte det før. Kim Min-ji, højere rated end 50 mil er meget. Han har godt nok også været god. Napoli, Bayern, jeg går faktisk med højere. Og det er også rigtigt, vi er oppe på 60 mil. Jeg ved ikke, hvorfor jeg begyndte at køre den der først, i stedet for at se spilleren først. Men nu er vi her. Og det er sjovt, hvis det var Merino, der lå her. Det var det ikke. Men vi har frit valg, så jeg tror, det er ham, vi tager. Så ser vi spilleren først den her gang, okay? Og så får Spændende ved, hvad vi helst vil have, og ja, det er De Paul, fordi han linker så fint til den Griezmann. Så De Paul vil vi gerne have, Milinkovic-Savic vil vi ikke have. Og vi har Chiesa, han må være højere. Jeg ved ikke, om 60 mil er højt, men Chiesa må være mere værd end 60 millioner. Han er ung, han har farten, det er en stor klub. Jeg ved ikke, om Bayern og sådan noget, men altså, come on, 75. Wow, jeg troede faktisk, at han bare var the one i Italien, de stolede på. Kunne blive til noget stort. Okay, der kan man se. Den gjorde lidt ondt. Den gjorde faktisk meget ondt. Jeg faktisk virkelig gerne haft i Paul. Det var lidt de to kæmpe til Griezmann, vi kan klippe af. Nå, vi giver mig noget på bakken, vi kan bruge. Ashley Cole, dig kan jeg virkelig godt bruge. Luke Shaw, dig kan jeg ikke rigtig bruge. Den er heldigvis ret lidt til. Vi må tage Ashley Cole, fordi at Ousmane Dembélé, trods niveauet er faldet, han er mere værd end 32 millioner. Kun 60. Jeg tror stadig, den var højere. Okay, det var lidt shaky. Men det var højere, så vi tager Ashley Cole. Endnu en icon. 3 stykker af dem. Centerback nummer 1. Jeg er lidt ligeglad. Det må jeg faktisk indrømme. Jeg vil nok helst tage Lucas Hernandez. Han er fransk. Linker til Griezmann. Jeg vil ikke have Smalling. Pedro Porto. Det skal være lavere. Jeg vil nede måske halvdelen. 35. 40. Ja, okay. Men det er stadig lavere. Stadig lavere. Så Lucas, velkommen til. Anden centerback. Kan vi så ikke få noget Kimpembe eller et eller andet PSG? Yeah, not gonna lie. Jeg er faktisk ligeglad. Slotterbæk. Nej, Martinez. Jeg vil helst have Martinez, tror jeg. Oliver. Hvor ligger hans værdi? Altså igen, hvis Chelsea skulle sælge ham, ville det være for 80 mil eller sådan noget. Men det er også bare den der English tax. Men bliver den beregnet ind her? Skal jeg sige højere? Jeg føler lidt mere. Igen, jeg går ikke klipper noget. Det er Martinez. Vi siger højere. Det var lige præcis højere. Så vi må tage Martinus. Tilbage til icons, hvis der er nogen i draft herude. Det er vel Di Marcos, er det ikke det? Der er lidt La Liga. Det vil jeg meget gerne have. Men vil jeg ikke have Tesse? Jeg gider ikke have Tesse. Den skal da være højere. 42? Ja, den skal være højere. Easy. Er vi oppe i sådan 60-70 stykker? Ja, 60 stykker for kun det. Jeg tænker næsten også ham, der kommer bagefter, næsten bliver lavere. Jeg siger det ikke med det samme. Så ser vi lige, hvad vi får her. Målmand, hvem får vi?
anderledes. Det syge er jo, sådan, det burde jo næsten være... Nej, du er også en liga. Ah, okay, du er også en liga. Ellers er Ledesma havde næsten været bedst for kemi. Åh, oh, det er han faktisk. Han er bedst for kemi, fordi han også er fra Argentina. Og til Martinez. Syg nok, jamen så siger jeg kontroversielt nok, at det er ham, jeg helst vil have. I stedet for at fake det sådan, ah, jeg endte med ham. Så ham vil jeg faktisk helst have. Og Lopez vil jeg nok mindst have. Men Chilwell, det må være lavere. Jeg ved ikke, om skader spiller en rolle, men 60 mil kunne det. Nej, det skal være lavere. Ben Chilwell, 30. 35. Det er mit andet bud. Så vi må tage Ledesma. Og så er startelveren færdiggjort. 88 rated, 28 kem. Jeg er okay tilfreds. Der er nogen, de pårlige irriterer mig måske lidt. Men jeg synes, vi kan være godt tilfreds. Nu er det udskiftning og reserver. Så tænker jeg, så kører vi lidt tilbage til noget FIFA, hvor vi måske speedrunner den lidt. Fordi Reyna, ved vi, er... Åh oh, nej. Det kan jeg lige tænke lidt over. Jeg ved det faktisk ikke. 84 rated. Er han højere lav? Er han ikke 84? Det var fedt, hvis jeg fik ham her. Nu er du sådan en målmand. Det sker jo så ikke. Ej, vi spiller den ikke her, for den, jeg synes faktisk, den er svær. Jeg har slet ikke styr på Reynas rating. Så vi bruger ikke nogen af dem her. Vi tager bare, ja, vi cardio og bruger ham ikke. Han skal ikke gå til spil på sådan en der. Det skal være content. Og er der nogen oplagt, jeg gerne vil have her? Davis vil jeg gerne have. Jeg har ikke noget. Jeg har ham. Mm. Vi tager bare den dårligste, for jeg vil gerne have, at den skal bruges på en god en. Og hvis jeg ikke bruger dem alligevel, så er det lidt lige meget. Så er det bare spildt. Lidt det samme her, er det ikke det? Op til midtbanen. Kom nu, giv os et svært valg. Har jeg noget Bayern lige nu? Intet. Men det er stadig en god spiller at få ind på midten. Jeg vil gerne have Leimer, og jeg vil ikke have Megan Rapinoe. Så, nu skal vi til Sport Knowledge. Desværre er Reyna her ikke, eller faktisk mere FIFA Knowledge. Jeg synes ikke, han er 84. Så ved jeg ikke, om han har fået et special card, der er deroppe af. Jo! Han fik en Road to the Knockout, der var 84. Derfor så er han selvfølgelig lavere rated. Det værste, han er sikkert sådan 78 eller sådan noget. Præcis. Der klikkede det for mig. Det var nok fordi, jeg faktisk fik lov at se Leimer. Sådan, jeg visualiserede Road to Knockout. Konrad Leimer, velkommen til. Og så skal vi se, om vi kan fortsætte med... Igen, vi er her kun for vigtige valg, så vi tager bare den dårligste, når jeg er sådan lidt ligeglad. Ja, Eusebio, bring it on. Sevilla makker herovre. En Nesiri. Ellers tak. Eusebio, han... Nej, så vinder jeg draften jo. Altså, hvad sker der? Jeg tiller også lidt. Bare ser man min draft i Glory, så er det ikke sådan noget luck her, jeg har. Ansu Fati. 78. Ansu Fati er enten 78 eller 76. Han er ikke 77. Han er 78. Jeg tror faktisk, han er 78. Jeg vil ære mig virkelig meget, hvis han så faktisk er 76. Men jeg mener, han er 78 rated. Please, det er for en Eusebio, det her, Ansu. Vi trykker even. Og han er 78. Bum, klutcher, når der er mest brug for det. Hvilket må sige, eller betyder, vi må tage Eusebio. Og så er den off, altså jeg skal legit bænke Griezmannio. Den offensiv er jo, hvad? Nej, det skal jeg ikke. Griezmannio kommer til at spille midtbanen, bare roligt. Men gal, en offensiv. Kan det fortsætte? Først bare give mig noget på midtbanen. Jeg tager Smith Rowe. Det var faktisk ham, jeg helst vil have, så jeg snød måske lidt ved nogen med ind. Men the game's the game. Jeg er ligeglad, så vi tager hurtigt fire tilbage. Vi skal minimum have ét valg. Vi tager bare ham her og går videre. Jeg prøvede. Tre spillere tilbage. Kom on, giv mig det mindste bare én. To tilbage. Vi skal have ét valg mere. Kom nu. Ah, det er tørt. Er vi done? Fordi det er bare spil, der gør det. Dem her, de kommer ikke til at spille alligevel. Morales, sidste spiller. Kom nu. Giv os et eller andet vildt ultimatum med en CDM. Vira og Richarlison. Der vil jeg gerne have Vira. Så lad os se, eller bliver det sådan lidt antiklimatisk? Det bliver antiklimatisk, okay. Ja, jeg prøvede. Jeg fik trods alt testet en smule knowledge. Nå, der er stadig træner. Og er der nogen, jeg rigtig gerne vil have? Ja, hvis de linker, ja. Alberto Aguilani giver ikke noget. Slaven Bilic, han giver til Milinkovic. Det er også de eneste, jeg kan flex fornavn på, vil jeg sige. Ja, ved du hvad? Jeg vil gerne have Bilic. Og jeg er ret sikker på, at jeg godt må tage ham. For jeg mener, Olmo er mere end 78 rated. Jeg vil have, han skal være 82. 83. Trods alt stadig højere. I fremtiden, der skulle jeg næsten lave sådan noget, hvor jeg skulle get rating, for at jeg må tage, hvem jeg vil. Ikke i dag, der køber vi bare high og low, som bringer mig op på 29. Og i hvert fald den bedste offensive draft, jeg har bygget i år. Hold da op. Bytter lige centerback, så vi får den venstre benet derover midtbanen. Der skal Leimer bare ind. Ikke fra start, kan jeg godt fornemme på det hele. Ja, så alligevel, han får jo faktisk stadig kæmpe med trænerne. Og det værste er, jeg svæver, der bare en østrigs træner. Ham der i midten, var han ikke fra Østrig? Så kan jeg bare tage ham. Det er slet ikke overvejet. At Icons, de giver jo også kæmpe og sådan noget. Nå, det går nok. Den ene kæmpe overlever nok. Eusebio, ja, yeah, ved du hvad, du kan røre på toppen. Så, han kan spille angriber. Selvfølgelig kan han det. Ja, igen, jeg skal lige vende mig til secondary position. Så kukker vi. Så er der ikke noget problem. Leimer, du på to kæmpe alligevel. Come on. Ej, så kunne han fået tre kæmpe. Jeg føler næsten stadig, jeg burde indskifte Griezmann på midten. Han er bedre end ham her. Altså, det er han, og det er sjovere. Men det er også tryhard at udskifte for én. Så jeg venter lidt. Nu skal vi bare ind og skal bare vinde draften. Altså, så nemt kan det gøres at siges. Og jeg ved ikke hvad, fordi den draft der, hvis jeg ryger første runde, så burde jeg næsten købe andet, jeg kviksælger ham. Det kommer ikke til at ske. Hverken jeg ryger første runde, eller jeg kviksælger ham. Han er lige så mange icons som mig. Tænker jeg nok. Ja, han havde to. Så ikke hvem højre kanten var. Men jeg ved bare, han er dårlig. Det er Jacinho. Ikke dumt. Nå, Eusebio, Marcus. Det er bare løb. Så er der bare mål, jo. Bang. Okay. Jeg ligger også lidt pres på mig selv. Men det gode er, der er ikke rigtig konsekvenser, hvis jeg taber. I forhold til sådan draft to glory. Der er altid pres på mig. Fordi det er bare dyrebare coins, jeg spiller med. Jeg burde have sat et eller andet på højre kant. Ja, men nogle gange så er det også okay bare vibe. Og det er det, vi skal i dag. Erni, dans på dem. Han er ikke trickster. Jo. Det er simpelthen de forkerte spillere, der har den. Det må jeg bare sige. Nå, vi skal lige foran.
Jeg havde ikke... Okay, fair nok, det er alle. Han var næsten den sidste, jeg venter, der skulle gøre det der. Bryce Mendes, det er ikke Shawn Mendes, men det er godt sparket. Den får han. Ved du hvad, det var en god bold. Den vil jeg godt give dig, det var en god aflevering. Men heller ikke mere end det. Okay, fint nok. Det er også et godt mål. Jeg skal lige tage mig sammen. Han har jo også et fint hold, og jeg er dårlig defensiv. Mit forsvar er faktisk heller ikke ret godt, så jeg skal stadig lige tage mig lidt sammen. Okay. Martinez, Jairzinho. Indlæg. Hvad? Det er godt nok også svært at vinde, når det er det der, man har på mål. Altså, jeg kunne lige så godt sætte mig selv på mål. Det vil gå lidt bedre. Hvordan? Målmænd i år, de er bare different. Det må man bare sige. Jo, hvad var det der? Okay, så ryk. Ja, nogle gange også, så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Så der er stillhed og et ansigtsudtryk nok bare fint, for at ligesom beskrive den situation, vi lige har været vidne til. Der skal lukkes ned, der bliver ikke lukket ned. Rashford, det er powershot. Altså, så, hvem er min målmand? Det er ikke Ledesma. Hvordan kan man gerne vil have? Eller har han bare skiftet navn? Han er da stinkende ring. Ej, banehalvdel. Ikke offside. Øvs, du skal bare afsted. Der går lidt tid før Ernie, han kommer, så du må tage den selv. Ja, ja, sådan der. Den her har du aldrig brændt. Du kan lige prøve at clear den derinde. Nej, godt så. 2-2. Come on. Eusebio. Okay, en redning. Den tog jeg altså inde. Der var også gået ind på min målmand. Det ved vi godt. Videre til Eusebio. Jeg bliver bare ikke en kynisk afslutter. Han har haft 6 skud. Jeg føler engang, at Ernie har haft 1 endnu. Jeg gør ikke galt. Den her. Ernie, er du med? Du får den nemlig der. Udenom. En klassisk Ernie. Lige udenom keeperen. Og du skal ikke overveje at give selvmål. Godt. For det er Ernies mål, det der. Også lidt Eusebio. Det er også godt spillet ham. Men det er godt lavet. Vi havde brug for sådan noget Ernie-lækkerier der. Især når jeg forsvarer sådan der, fordi så har jeg brug for mål. Tydeligvis. Ej, hvor er han hurtigt, jeg ser nu. Jeg har heldigvis en plan, der altid virker. Trækant, præcis. Okay, Eusebio, vi ser løbet. Sigo, Ernie, ind her. Ej, det er godt spillet. Det er, selvfølgelig kommer der blokering, men det er godt spillet. Det er svært at aflevere med sådan en god nogen der, men man gør det. Har du en finesse? Det er lige meget. Hvor vi ser den. Hvor er det ulækkert. Men det er bare det, du... Altså, det er bare sådan, det er. Når man har Eusebio, så kan man sådan noget der. Ernie, den er god. Ja, vi behøver ikke engang time. Det er den offensiv der. Det kan godt være, jeg kan forsvare, men når de kan lave mål, så er det lige meget. Åh, det er skidt forsvarsspil. Men det er også elendigt målmandsspil. Hvorfor kaster han så den modsatte vej? Han er seriøst mærkelig. Sigo. Og så nemt kan det gøres. Okay, jeg bliver... Ja, han gik bare i gimmer. Det skal jeg da udnytte. Han har også fortjent et mål. Han har spillet godt. Der bliver så omfløjtet. Vi tager en 6-3 sejr. Godt med mål. Godt med underholdning. Det er content. Videre. Det er også content. Anden runde. Har du lidt bedre... Nej. Og der var de. Hullet, Ham og Pelé. Se, okay. Det er fair nok. Nu har jeg også de gode. Så jeg kan leve med, når jeg ser sådan noget der. Men nu er det sådan, ikke bare lige kamp, kan man så sige. Nu er der en chance for, at vi taber. Det går ikke. Vi skal vinde jo. Fordi vi har jo R9, som... Lige får den der, og så bare sparker den ind. Bare sådan, hvorfor ikke? Agtig. Oh, Eusebio! Eusebio! Oh, men jeg er så vild med ham. Det er så vildt, hvor god han er. Åh, ja. Ja, du er også god nok, Mia, men... Ikke god nok. Og der skal lukkes ned. Vi rykker langt. Come on! Jeg har ham. På alle punkter. Okay, han presser egentlig rimelig godt på, men... Ja! Yeah. Åh, det er faktisk heldigt, at han sparker den ind, eller så får rødt kort. Lidt unødvendigt med det. Ja, nu begynder han også at presse lidt på. Så nu kommer der lidt tiki-taka ind. Det kan vi også. Selvfølgelig kan vi det. Jeg troede ikke, Ernie fik den. Det var meningen, at jeg ville lægge den dybt til Ernie. Og wow. Nej, jeg var han fri. Okay, så kom. Så kom. Det er jo ikke en limbo-konkurrence. Altså, gør nu et eller andet. Jeg tænker, hvis du dækker kort, så kan jeg dække langt. Altså med forsvarsspilleren, og så... Oh my god. Og den jublescene der. Nu pauser han burke. Hvorfor så? Afsted, Ronaldo. Ah, den bliver lidt spids. Men når de gør det der, så gør vi det der, og så gør vi det der, og så står den 3-2. Godt så. Ej, det er en god bold, men der er også plads dernede. Ernie, du bare igennem, og så er det bare bang, langt hjørne. Så nemt kan det gøres. Det kan ikke være fancy, det er bare effektivt. Kunne jeg tackle? Uden at give ham bolden efter? Nej, super. Jeg lærer den dag at forsvare. Jeg kan angribe, og det er også det vigtigste jo. Man skal ikke kunne andet. Så ikke, når du har ham her. Øj, en takling. Det er godt for Pelé. Det er godt for finessen. Det er godt for... Den målmand, altså, han kan lige så godt bare lade være med at møde op. Altså, alt går ind på ham. Han er jo bare papir. Jeg vil gerne finde Ernie, så det gør vi. Finder lige Eusebio. Hvordan er der kommet 9 mål på en halvleg? Altså, det er jo helt sindssygt. Skal vi lige gøre det til 10? Jeg har aldrig set noget lignende. 10 mål på en halvleg er jo vanvittigt. Hvor mange mål har lige været den her draft? Var der ikke også 9 i første kamp? Op. Eusebio. Videre. Ernie. Og så laver vi den, og så, ja, så, er det, så skal det også være GG. Nu er jeg formet 3. Jeg har smidt en 2-målsføring. Smider ikke en 3-målsføring. Ja, okay. No mind.
Selvfølgelig gør jeg det, for han løber direkte ned og scorer på kickoff. Tilbage Milinkovic, og så over til Ernie. Den fik fjernspillet væv. Nu er den der. GG. Skal han. Det er ikke sidste mål vinder. Thank God for det, for jeg tror, han får den. Ja, her slutter det. Lidt mere tør anden halvleg måske. Så vi slutter kun på 14 mål. Og Ernie, han stod for 6 af dem. Hold da fast. Ja, ja, Hullet. Vi har set de gode. Vi kan slå de gode. Vi kan slå alle lige nu, bror. Ja, men selvfølgelig ikke, når man forsvarer sådan der. Så bliver det svært. Men bare rolig. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Det snupper vi lige. Eusebio. Så er der god plads. Og kort hjørne. Hvor skal jeg være glad for mit offensiv? Hold op. Så lige en her. Sigo finder Eusebio. Jeg skal bare skyde samme side. Jeg ved, den virker. Den ryger bare lige under min sål. Okay. Så er det heller ikke nemt. Jamen, det bliver endnu en af de kampe, kan jeg godt fornemme. Ja, den tæmmer han, og den sparker han ind. 4 mål på et kvarter, og jeg har altså kun scoret et af dem. Ikke så godt. Det er altså 80 rated Forsberg, by the way. Sigo. Du er en baller. Og så er den oppe i hjørnet. Ej, den er tæt på ellers. Og så kommer målet. Come on. Men er den aflevering så svær? Er den det? Hvad kaster du der for? Jeg burde virkelig indskifte en ny keeper. Sigo. En lille ballhål. Og så et kort hjørne. Tak. Jeg skal ikke tabe den her. Og igen er den igennem. Bare læg den. Den aflevering kunne du godt lægge. Ej, come on. Videre. Og så ikke offside. Ernie er aldrig offside. Det er sådan en lille regel, jeg har. Ernie kan ikke være offside. Jeg sætter jo rekord. Altså, det jeg har aldrig set så mange mål i en draft før. Eusebio. Udenom. Ja, sådan der. Sådan skal det bare gøres. 5-4 endelig foran. Og det varede i ikke ret lang tid. Sådan. Og så lige en finesse. Den er spids. Men den er der. Det var mål nummer 5.000, den her draft. Så fanger vi ham. Ernie afsted. Ernie afsted. Udenom igen. Det er bare, det er som at se Prime Ernie i virkeligheden. Bare udenom keeperen, og så, ja, så er det GG. Og lige, kan vi ikke finde Sigo han? Så lige flik den rundt, og så, Ernie er ikke offside. Første gang. Ja, han var ikke offside. Nemt. Come on. Han quitter der. Ja, okay. Så vi må nøjes med 13 mål den her kamp. Og det er altså ovenikøbet med et quit. Det kunne være blevet til meget mere. Hvor er det vildt, det der. Altså, hvad sker der? Det blev jo verdens længste video der. Så nu er det finaletid, okay? Det skal bare passe, hvis vi sådan vinder eller taber 1-0. Det vil være så antiklimatisk, men ja, ingen icons, det er også mærkeligt. Jeg kan bare lige få sådan en god start. Jo. Ej, det mener du ikke. Ej. Nej. Hvor, du? Jeg siger ikke noget. Jeg har opgivet på ham. Ikke offside. Det er et godt forspil. Ikke offside her heller. Sådan der. Ja, straffe. Jeg kunne godt se, at jeg blev flækket. Okay. Hvor sparker vi henne? Her er Sigo fyr. Det bliver der, hvor jeg plejer. Goddammit. Ja, super. Så, Sigo op her. Ernie. Det er så godt lavet. Ronaldo udenom keeperen, og så ja, så er vi tilbage. Hold op. Kom nu, Eusebio. Du er hurtig med Romero. Du er bedre end Romero. Du er så god! Kom nu, Eusebio, mand! 2-1. Ashley Cole. Ind. Eusebio. Olga, nu stopper du. Der. Nej. Eusebio. Tæt på. Prøv den, Sigo! Det er det, man har brug for. Det er derfor, du har sådan nogle stjerner, og så kan de levere sådan nogle øjeblikke ud af ingenting. Come on! Jeg kan godt, det bliver 8 mål den her kamp, men det bliver forhåbentlig en sejr. Så kommer Haaland. Vi skal tilbage. Okay. Den. Fair nok. Jeg holdt kun øje med Haaland, så fair nok. Jeg venter alle. Og så Sigo afsted. Jeg tror ikke, der er offside. Det er der ikke. Keeperen ude. Og så hurtigt kan det gå. Og så må den altså næsten også være der. Vi ryger alligevel op. 6 mål den her kamp. Nej. Så clutcher han. Så har han en redning, der er god. Og så er det på det her tidspunkt. Bedre sent end aldrig. Kan det ikke lige hoppe lidt? Det kan den da. Eusebio. Udenom. Roberto Carlos. Så kan han sætte sig ned. Og så kan vi lukke den. Og score vores 5. mål. Og rent faktisk formår at vinde draften. Og her slutter det. Vi formår faktisk at vinde den mest målrige draft, jeg nok nogensinde har spillet. Altså hvad? Finalen var den med mindst mål. Jeg spiller en god defensiv kamp. Ingen kan stadig 2. Score 5. 7 mål i alt. Men bro, hvad? Det er for sent til at give hovedregne, så lommeregneren. 43 mål. Det er 10,75 i snit. Kan jeg lige blive belønnet nu? Det synes jeg. Altså, I har lige været vidne til solid content. Og jeg får faktisk gode rewards. Altså 50k, 35 og 15k. Så det vil næsten være synd, hvis vi ikke kunne hive bare lidt i de her packs. Starter med 82 galan. Det er også 15k. Så det forventer vi ikke noget af. 35. Der hiver vi
en 83. Kom nu, bare en enkelt walkout så i den der 50k. Vi skal gå for den her draft med en lille smule sådan følelse af, det var ikke spildt, at jeg skulle igennem det der mentale helvede. Sidste bakke, 12 spillere. Det er en icon! Oh my god, nej. Angri, no chance det er Angri. Det er 60G. Vi tager en 60G, for jeg har ikke fået Angri. Oh my god, okay, ja. Yeah. Super. Det er en af de vildeste videoer, jeg længe har lavet. Oh my god, hvis det havde været Angri. Jeg gad ikke at begynde at hype det op. Jeg tænkte, det kan ikke passe. Det kan ikke passe, jeg pakker Angri. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, fair play, EA. Fair play til min modstander, der var med til at levere det her, altså, det her content. Jeg havde reageret vildere, hvis et, hvis det havde Angri. To, hvis klokken ikke var 2:17 om natten, og jeg er træt og sulten. 60, ikke? Det var skudmærket. Anden icon i år. Han nok også reageret mere, hvis han gik for mere end 80k. Coins og er han legit kviksel? Hvad kviksel er han for 10k? Nå, jeg troede, det kviksel for 65. Har vi stadig Angri? Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort. Men vi tager det. Og med det, jeg er nødt til vejs ende på den her video. Jeg håber, I har nydt den. Smid like, hvis I kunne lide den. Jeg havde ikke forventet, at den standard lille draft challenge på en søndag skulle udvikle sig til det her. Altså 43 mål i en draft og en icon pakket. Og så vælger man Eusebio Sigo R9. Det var fedt. Så hvis I synes, det var fedt, smid like, subscribe, hvis I er ny, og ses vi igen næste gang.